elsker det der. Du gør, jeg kan nå arbejde igen. Jeg kom med det der. Nå. Nu skal I lige se mig ansigt. Hvem er det fra? Hvorfor jeg? Smadrer det, ja. Nej. Nej. Det er ikke en iPhone. Det er færdigt. Er I syg i hovedet, eller hvad? Så spørgsmålet nu, så stiller jeg dig igen. Nej. Skal vi have golf, eller skal vi bytte skærmen? Så skal vi have en golf. Så siger I have en golf. Nej, skal vi Ja. have skærmen igen? Jeg tror, jeg går heller ikke. Nå. Tak. Er du glad? Kan du bruge den? Ja, det tror jeg. Er du sikker? Ja. Ej, det forstår jeg ikke. Hvor mange GB tror du, den er på? Gå helt over, Alex. Hvor mange tror du, den er på? Den er for stor at holde det. Og hvad skylder du ikke din mor dit liv nu? Er du klar over, hvor stor overtagelse? Du kan godt give en krammer. Ja. Ja, og kys. Tak for gave. Det skal lige filme. Tak for gave. Ja, det er også. Jamen, det er jo alt for dyrt. Jamen, det har jeg sige for sig. Skal du ikke pakke den op? Jo. Det var ikke noget tak. Ej, der er lige ved med det.